Hej, mit navn er Peter. Jeg arbejder her som teknisk værkfører ved Brotruk i Odder. Og i dag skal vi gennemgå den daglige vedligehold og tilsyn af gas- og dieseltruks fra 1,8 til 8 tons. En del af det daglige eftersyn er kontrol af væsker. Motoren kontrolleres, der vi trækker vores oliepind. Tør den af. Sætter den tilbage. Trækker oliepinden og kontrollerer, at oliemængden er mellem min og max, som den er på denne. Mangler du motorolie, påfyldes motorolie til max-mærket. Transmissionsolien kan kontrolleres både med motoren startet og med motoren standset. Det ses i instruktionsbogen, hvad der skal gøres. Og her igen, vi trækker vores oliepind, tørrer den af og sætter den ned igen. Og kontrollerer, at olien er mellem min og max. Kølevæskestanden kontrolleres ved at se, om den er mellem min og max i ekspeditionsbeholderen. På denne her er der både fuld kold og fuld varm, og kontrolleres den er derimellem. Hydraulikolie, det skal huske at kontrolleres med gaflerne sænket. Det findes enten i et skueglas eller som i denne her truk med en oliepind. Tør den af. Tilbage i tanken. Og kontrollerer, at olien er mellem min og max. Smøring om trukken kontrolleres dagligt og gøres cirka en gang om ugen. Gafflen smøres med fedtpresser i smørniblerne, og der kan være en rød plastikdut på. Vores sideskiftslynder smøres, vores masteophæng smøres, og vores tilslynder smøres, og vores kæder smøres med kædespray. Smøring af styretøj er ved kødbenene og i top og bund, hvor hjulet det drejer over. Er deres truk udstyret med partikelfilter, findes der et display i kabinen. Dieselpartikelfilters regenereringsniveau kan aflæses i displayet her og regenereres efter behov. Rengøringsmaskinen er almindelig vand og sæbe højtryksrenser. Slæde og andre bevægelige dele rengøres og sørger for, at det ikke er skidt og snavs, så at rullerne har fri passage til at rulle. Resten af maskinen er almindelig rengøring, som du vil gøre med din bil. Kabinefilter kontrolleres, at det ikke er fyldt med skidt. Er der støv og andet fremlemmer i, kan det rengøres med lavt tryk med en kompressor. Hjul, dæk og hjulmodtrækker kontrolleres dagligt. Dækken kontrolleres, at de er fri for skader, og at der er lufttryk på, hvis det er luftgummi. Hjulbolde kontrolleres, at de er spændt, og at de alle sammen er der. Tak fordi I så med, og håber I fik noget ud af vores video her. Har I yderligere spørgsmål, er I velkommen til at kontakte vores serviceafdeling. Kan I have en rigtig god dag.